Men i hvert fald, hvis I vil have en med bjørnelogo på, som er mit logo, så kan I gå ned i beskrivelsen og kigge. Der er i hvert fald link dernede til Spreadshirt, og så kan I eventuelt lige gå ind og se, om der er en trøje for jer. Den, jeg har købt, det er den der hættetrøje fra... eller hættejakker, tror jeg, den hedder. Og så er der sådan en hvid lynlås i sådan en trøje. Den er virkelig dejlig at på. Jeg ved, Fisken har den også en, og han synes også, den er fucking dejlig at på. Og det er den nemlig også. Og så vil jeg gerne lige... Ja, i den her lejlighed at sige tak til alle dem, der har doneret lidt ind til den her trøje her. Det er faktisk, jeg kan faktisk takke jer derude, på, der ser min stream ofte, som faktisk har doneret ind til den her trøje. Det er jeres skyld. Så tusind tak for støtten. Altså, jeg kommer til at købe min egen trøje. Det er ikke meningen, at I skal donere dem, men det er bare fordi, at jeg vil rigtig gerne have en med til The Blast. Snakkede jeg om, og jeg håbede, at jeg ligesom havde penge til det, men... Så var der en, der begyndte at donere ind til trøjen, og to, og så begyndte flere og flere at donere til trøjen. Så her så kan du købe trøjen, og håbe nu at få den ind i blast, og bla bla bla. Så det er virkelig, virkelig fedt af jer, at lige støtte med det. Jeg tænkte, vi skal have noget sand. Det er ret vigtigt at have nogle vinduer. Så man ikke bare går ud og dør til en creeper. Og går ud, hey, hvad så? Det var den, let's play. Eller serie, eller hvad fanden vi skal kalde det. Det er ikke en let's play. Tænker jeg lidt. Det er en slags serie, bare. Jeg regner med, at der skal være sten hele vejen rundt der. Og herovre. Fordi det springer ikke lige så nemt som for eksempel... sten. Nej, hold kæft. Træ. Bliver det allerede nat igen, eller? Jeg synes det... Hvor fanden er solen henne? Nå, den er helt deroppe. Det bliver sgu ikke allerede. Hvordan er det med de her svampe? Det ved jeg ikke. Jeg kommer heller ikke til at vide det i den her let's play, i og med, at jeg skal til at minimere og sådan noget. Det kommer jeg ikke til, tror jeg ikke. Er det en af de der... det er en af de der orange træer. Der skal vi over og kigge på. Men hvordan er det, man hugger det her? Det her. Hvordan hugger jeg den her uden... Eller ikke uden, men med svampe. For eksempel, at der dropper svampe hele tiden. Hvordan er det? Skal man bruge en saks eller sådan noget? Til det. For lige nu, der dropper der ikke noget. Og jeg troede bare, man kunne slå, og så droppe det. Det gør den nok også, kan jeg se. Ja, okay. What? Er det bare random? Det må det være. Ja, okay. I må gerne lige skrive ned i beskrivelsen, eller ja, skriv ned i chatten. Hvad hedder det? Kommentarfeltet. Hvad er det, hedder? Skriv ned i kommentarfeltet, hvordan det er, man får det som, om det er bare random. Find man står på, ligesom det var lige der. Det må det næsten være, synes jeg. Jeg ved ikke, om der er større chance at bruge en saks eller sådan noget, eller den bare giver blokken, eller hvad fanden der sker. Men ja, det kan jeg lige skrive. Jeg skal ikke læse det. Jeg kommer ikke til at vide det i deres plan her, men jeg kommer til at vide det fremover. Hvis der er en eller anden måde, man kan gøre det på. Så nu kan jeg også have flintsten, så vi kan lave en portal til Nether på et tidspunkt. Jeg tænker lidt, det er vigtigt at komme derned og få noget til Poison, så vi kan komme ned og nok Ender Dragon på et tidspunkt. Sande lægger vi herind. Og gravel også. Sådan her. Og så alt det her tilfældige shit her, det fyrer bare ind. Vi kan godt lige lave en af de der skåle der. Er det ikke sådan der? Jo, nice. Cook it. Jeg ved ikke, noget kød der, vi havde noget kød der. Jo, der havde vi. Lækkerier. Skal jeg overhugge det der træ derovre. Så kan vi lave svampesuppe bagefter. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget det giver. Men det kan vi finde ud af, jo. Det kunne være, at jeg skulle tage en seng med ned til... Jeg ved ikke, kan man sove i nede? Det tror jeg næsten ikke engang, fordi det er vel aldrig nat dernede. Men ellers så i hvert fald tage den ned af mine, så man lige hurtigt kan sove, måske. Det fanden skal man også sove nede i nede, hvad tænker jeg på? Jeg ved ikke, hvis man skal ud i et andet sted, så kan man altid tage en seng med. Så kan man lige hurtigt sove, hvis det bliver nat. Bare for en sikkerheds skyld, hvis man skal ud på opdagelse eller sådan noget. Der er mange træer. Det var fedt nok at finde en hest, fordi så kan man komme hurtigt rundt i verden. Uden at risikere at dø som sådan. Altså, det er svært at dø på en hest. Man skal virkelig fuck det op, hvis der man dør på en hest. Og så komme et sted hen, hvor man næsten ikke kan hoppe op og sådan noget. Fordi så flyver man bare afsted på en hest. What the fuck? Skal jeg have
præcis, og sådan der. Det bliver faktisk nat nu her. Jeg tror lige, vi går tilbage igen. Vi skal lige have lidt af det her orange træ her. Det kan være, det bliver vores skyld. Eller tag. Tag, det vil det nok være grimt. Jeg har faktisk ikke rigtig leget med det her. Jeg ved, det er sådan noget orange træ, men... Jeg kan huske, at han siger bare, at det er pisse grimt. Og jeg synes, det er så fedt nok ud. Men vi kan lige se, når vi godt kommer tilbage her, hvordan det er. No. Jeg skruer det tilbage og sove. Der ligger selvfølgelig link ned i beskrivelsen til både den her texture pack og Optifine. Ja, det gør der. Ligger der til Optifine? Jeg ved det ikke. Hvis der ikke ligger til Optifine, så er hjemmesiden optifine.net. Og det er bare optifine.net. Og så kan I gå derind, og så har I Optifine. Så er det bare at hente den nyeste under downloads. Det er også derfor, jeg har den her kappe her. Jeg kan lige prøve at vise den her. Den her kappe, jeg er på. Normalt så har man jo ikke kappe, medmindre man har været til det der events inden for Minecraft. For eksempel Benny One og P-Dog, de har en. Men grund til, at jeg har en Optifine pakke, eller kappe hedder det, det er fordi, at man kan købe, eller man kan faktisk købe en, kan man godt sige det. Eller, som de kalder det, man kan donere ind til Optifine. Jeg har doneret, og så har jeg så fået en kappe ud af det. Man kan donere 50 kroner til Optifine, og så får man en kappe. Så det er rimelig nice. Oh, what the fuck. Så jeg kommer herhen, og så går den bare fucking ind i mit ansigt. Sygt nok. Herunder er der emerald, hvis man miner derunder. Jeg tror, det er derovre, vi kommer til at lave vores mine. Vi kan starte her. Wow, nice. Der er allerede vand, man kan hoppe ned i der. Der. Det kan være, vi skal gå derned så. Vi skal lige have nogle ladders med. Og så nogle stiger. Hey, så er der heste, og de er awesome. Så det skal vi lige have trænet. Du er min hest, du er min hest. Kom nu. Hallo. Kan den egentlig sparke mig? Det kan den ikke. Op med hænderne og ned igen. Ja. Give me body dance now. Nå, det gider den ikke. Så skal den have noget sukker først. Så en hest, den skal have sukker, så bliver den glad for en. Og bum, så har du en hest. Men vi har ikke noget sukker. Så vi skal lige få nogle sukkerrør. Sukker canes, som de hedder. Skal jeg have noget drik? Godt så. Jeg skal prøve at se på de svampe der. Svampesuppe. Og der fyrer vi bare dem op. Bum, så er der suppe. Til hele familien. Og nu er det træ. Ja, det ser faktisk fint nok ud. Det der træ der. Det kan godt bruges som guld. Ja, det gør vi. Så bruger vi det hvide sådan tag. Det skal lade sig lidt mere ud. Jeg har ikke prøvet at bygge hvid tag før, det skal vi lige prøve. Normalt så bruger jeg hvid træ, altså det derovre. Det bruger jeg så normalt til gulv og mellem loft, eller hvad man kan kalde det. Det er også et slags gulv, når man kommer derop ovenpå, så er det jo gulv. Men det er også et tag, hvis man er under og sådan noget. Så jeg ved ikke lige helt, hvad jeg skal bruge af ord til det, men det er i hvert fald et... hvad er det? Et... gulv og loft, sådan ting. Jeg bruger det normalt som gulv. Perfekt. Sådan der. Så må det bare det sidste her. Vi skal lige ud og hugge den med træ eller sten. Jeg har ikke en skid, og det skal bruge det til huset. Vi kan lige så godt designe ordentligt fra starten af. For vi bruger ikke, altså den her serie, den kommer ikke til at gå op i, hvordan vi bygger vores hus overhovedet. Kun lidt. Og hvis vi bare skal gå lidt op i det, så er det bare her i starten. Cool. Nice. Farming diamonds. In the sky. Bare lad mig overleve. 5 nætter mere. Hvad fanden? Jeg skal fandme ikke lukke min pickaxe.
Det var fucking fedt, hvis vi fandt en hvad hedder det, en by. Jeg ved ikke, om det hedder en village, men det var mega nice. Så kunne vi lave en enchantable sådan rimelig hurtigt. I og med, at de ofte har bøger og sådan noget, bogreoler. Så det er nemt at lave en enchantment table. Eller finde nether, eller ender, ting, enderportalen. Det er også, det vil også være fucking awesome. Jeg ved, at vi har fundet det inde på den anden server, som hedder... Jeg tror faktisk, vi blev enige om, at det skulle hedde Grav et hul. Hvilket er meget komisk, men det er sådan en slags community. Med sådan en server, hvor vi har nogle fælles YouTubers, og streamer, som sidder og spiller ind på en fælles server. Jeg tror, det kommer til at hedde Grav et hul, bare. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg vil ikke love noget, fordi det kan godt være, efter den her display, så har vi faktisk skiftet navn eller eller andet. Men lige pt. Der hedder det faktisk det. Og det er sådan en lille community, hvor vi er nogle stykker. Lige pt. Der er vi Mike X, Benny One og... Så Mike X på Gaming, Benny One, Tensor. Det er også der lige nu. Og så kan der godt så komme flere YouTubers og streamer ind. Og det kommer nok også senere hen, men lige pt. Der er vi dem, jeg lige nævnte. Og vi sidder bare chiller og har det nice stand. Så det er meget hyggeligt. Jeg har fået bygget noget godt derinde og sådan noget. Det er, jeg er meget godt tilfreds med det, jeg bygger indtil videre. Og så spørger jeg sig, kan man komme derind? Og så er man nødt til at sige, nej, desværre. Det er et lukket community, kan man godt kalde det. Kun for invited, så vi inviterer folk derind, og så kan man være heldig at komme derind. Men det er ikke sådan, du kan ikke sige, hey, vi er min YouTuber, det der, tror jeg kan komme derind. Så kan jeg lige så godt sige, nu, nej, desværre. Det er ikke sådan, det foregår. Der er faktisk mindre chance for, at du kan komme derind, hvis du skriver det. Du kan selvfølgelig gøre det, jeg vil ikke udelukke det, men den minimerer lidt mindre, hvis det er, at du skriver det. Så skriver du, hey, kan jeg komme ind? Så er der mindre chance for, at du kan komme ind. Så det er dumt at gøre det. Godt så. Så tænker jeg lidt, at vi skal ud og hugge mere sten, for vi har fandme brug for meget, kan jeg se. Det kan også være, at vi bare skulle gå ned i mine. Det tror jeg lidt, vi gør. Så tager vi vand med ned, så vi ikke dør til lava. Vi har dem der med, vi har pickaxe og så videre. Vi tager sgu lige en workbench, men jeg skal vel til at lave noget mere dernede. Sådan der, og jeg ved ikke, skal vi tage en ovn med og sådan noget der? Vi tager nogle sticks med, så kan vi altid lave noget dernede, hvis vi finder noget iron og sådan noget. Ovn, det kan vi altid lave dernede. Ja, lad os gøre det. Så går vi ned og miner i noget tid. Og så fuck det, om vi... Hvad er det? Vi kan lige tage seed her. Det er 68, og så er det minus 27, og så cirka 400. Okay, minus 30, og så 400. Lad os simpelthen huske det. Vi kan lige skrive det i chatten, hvis vi skal altid gå ind og kigge. Så det er minus 30, og så er det... Y er lige med 68, og så er det... Hvor var det så? 400. Så har vi koordinaterne til, hvor vi skal ende, hvis der er vi helt galt på den. Men jeg regner med, at vi hopper ned i hullet derinde. Der var det. Så bare lave en lille vej ned her. Perfekt. Så er der allerede iron der. Så kan vi lige tage det her vand herovre. Så vi har allerede iron der til at lave en ny pickaxe, så vi kommer til at være nede i noget tid, så det er fint nok. Så vi får samlet til noget iron armor, måske lidt diamond pickaxe og sådan lidt. Så jeg tænkte, at vi skal bruge to diamond stykker til en enchant table, så vi kommer ikke til at bruge det første diamond, vi finder. Vi mener, vi finder sådan fem stykker. Men ellers så skal det gå til en enchant table, tænker jeg lidt. Da det nok er det vigtigste. Eller vent lidt, vi skal jo bruge en diamond pickaxe uanset hvad, fordi vi skal have hugget noget obsidian. Så vi skal nok starte med en diamond pickaxe nu, da jeg lige tænker mig om. Hvor langt kan vi gå ind hertil? Hakke noget kul. Vi kan lige tænde sådan ind til dem, der har dårlige skærme derude. Dem, der har en meget mørk skærm, de kan nok ikke se noget. Så kan vi lige have noget lys til dem også. Bam, bam. Men jeg overvejer faktisk lidt, om vi skal køre en stream også, bare hvor vi kun kører hardcore sådan en weekend, hvor vi bare sidder og kun spiller Minecraft.
hardcore indtil jeg dør, og så kan man så skifte spil bagefter til for eksempel CSGO. Jeg ved, jeg har bemærket, at rigtig mange af der godt kan lide at se CSGO på min stream. De spørger, er det god i dag? Er der CSGO i dag? Så kommer nok til at spille det rimelig meget, i og med, at der er så mange, der gerne vil se det. Nu vil jeg godt lige af her, så siger vi, her har vi været, der skal vi kende igen. Og vi gør det lige sådan her. For at vise, at der har vi altså været, så der skal vi kende igen. Jeg tror, jeg vil lukke de områder af, hvor jeg tænker, at der skal jeg kende igen. Ligesom jeg gør her. Så er jeg sikker på, at jeg har været der, og der skal vi altså ikke hen. Hvad fanden var det? Det var en uhyggelig lyd, tror jeg. Men så længe der ikke kommer noget, for eksempel slender, så går det nok. Så der skulle vi ikke hen igen. Der hvor vi lige har været, det er den her vej. Nej, til den her vej. Så går vi herhen. Alle de flagmus går væk. Ja. Jeg tror bare sådan, er det ikke den næste patch, eller en af de store patches, der kommer der, satan. Det er ikke mig, det er noget med, næste patch, der kommer der noget, hvor flagmusene, de opstropper noget, for lige nu, der er det jo bare useless, og så flyver de bare rundt og irriterer helt vildt. De flyver egentlig bare rundt og fylder lige nu, de der flagmus der, selvom de er ret sjove. Jeg synes, det er fed ting. De har smidt ind i Minecraft. Jeg kan huske, da jeg havde min egen server, der kunne godt lide at spawne bare milliard flagmus, der bare fløj rundt. Det var rimelig sjovt. Men udover det, så er de bare irriterende. Folk bare fylder. Det kunne være fedt, hvis de droppede måske en flagmus-tand, eller et flagmus-øre, eller noget, man kan bruge i en potion, for eksempel. Eller et eller andet sjov. I stedet for, at de ikke drømmer noget. Jeg tror også, hvad er det mere, der ikke drømmer noget? Jeg tror, det er lapis. Det kan du heller ikke bruge til andet end bare for at få. Det kunne også være smart, hvis man kunne bruge det i noget slags, måske enchant, eller potions, eller, ja, jeg ved ikke hvad, altså. Måske noget redstone, eller du skal bruge noget lapis for at lave et eller andet specielt redstone, for eksempel. Det kunne også være smart. Så jeg skulle lige torch med tilbage, for så ved vi, har, hvad er der, vi har, hvad er det? Vi kan tage lige torch med en anden sted. Jeg skal lige hugge det her kul her. Var der ikke anden der? Jeg mener, der var noget iron. Kan det ikke passe? Det gør det så ikke åbenbart. Nå, men så skal bare have det der kul her. Det mest nederen ved den her spil vil være, hvis der var et afsnit, som bare var fucket op, hvor det halvdelen bare var sort. Sort! Men så vil jeg bare klippe frem, og så vil jeg bare sige, hey. Heldigvis var jeg så lige sort, og der er ikke rigtig sket noget, udover at jeg har Men det kan godt fuck op nogle gange i optagelsen. Det har jeg bemærket førhen. Nu er heller ikke nogen spade. Ja. Yeah. Og så har vi været her også. Så skal vi bare ned. Det er nat nu. Nu kan der falde creepers ned, så nu skal vi se at passe på. Vi går bare direkte ned til her. Hvad er det? Det er 34. Vi er stadigvæk meget højt op i forhold til, hvor vi skal være inden. Men det kommer. Jeg burde faktisk overveje lidt at tage svamme med herned, så jeg bare kunne blive ved med at lave suppe. Da det ikke er så svært at farme igen. Jeg så lidt længere henne, og ved skoven der var der faktisk mere, eller flere svampe. Hvor fanden var det kommet fra, var det her? Det var det. Godt, så sætter vi den der lige der i midten, så ved vi det den vej. Så sætter vi en torch på. Der er det udgangen. Godt, så. Så skal vi... jeg skal lige se, om jeg kan spotte under iron dernede. Er der noget den her vej? Jeg er så givet ikke den her vej. Der er faktisk rimelig meget den her vej.
Men jeg tror, vi går nedad. Men vi skal gå nedad. Drik.